Godmorgen og velkommen, Jakob Delichtenberg. Er det her en god datinguniform? Nej. Godt. Jamen så tænker jeg bare... Det kommer selv på, hvem vi skal date med. Hvis hun er meget stor fodboldfan, så kan det godt være, at det virker rigtig godt. Men det er det jo desværre, at de færreste kvinder, der er, siger meget stigmatiserende, men det er jo lørdag. Det er det. Det er jo mange, det er dagen, hvor mange bruger tiden på måske en romantisk weekenddate. Mm. Det går jo bare ikke altid, som præsten prædiker, fordi vi er nogen, der ikke gør det rigtigt. Så giver vi roser på første date, vi inviterer måske i Tivoli osv. Det er ikke måden at gøre det på, mener du. Men inden vi lige kommer så til måden at gøre det på, så lad os lige vende et indslag fra 3 uger siden i God Aften Danmark. Fordi der var du på besøg. Ja. Du talte om den perfekte åbningsreplik, når nu man er på en date, eller hvis man gerne ville det i hvert fald. I har sendt 3 studerende i byen med 3 åbningsreplikker. Hvad var det for 3? Altså det, som forskning viser, hvis man ligesom skal på at snakke med folk, man ikke kender, det er typisk, det er nemmest, hvis man går gradvist frem og snakker om noget nærliggende, noget nemt at snakke om. Men hvad nu, hvis man møder folk på gaden? Der er jo ikke ligesom noget nærliggende. Og der har de på Aarhus Universitet sendt en masse studerende ud og stillet 3 spørgsmål til vildt fremmede af det modsatte køn. De har enten sagt, hej, jeg synes, du ser sød ud, har du lyst til at tage på date med mig? Eller til, hej, jeg synes, du ser sød ud, har du lyst til at komme hjem til mig? Eller, hej, du ser sød, har du lyst til at dyrke sex med mig? Ja, og lad os lige skrue tiden tilbage og se, hvad de folk så svarede, som vores studerende mødte. Hvis de er single, så cirka omkring halvdelen hver især, kvinder lidt færre, mænd lidt flere, der siger, det vil jeg godt. Så det er faktisk betalt at bare gå hen og spørge. Hvis vi så kommer til at tage hjem til mig, så er der pludselig stor forskel på tallene. Så er der dobbelt så mange mænd, der vil tage hjem, som der er kvinder. Og hvis det kommer til det med spørgsmålet om at dyrke sex, så er der 0 kvinder, der siger ja. Til gengæld, så er der 60% af mændene, der siger ja. Og et af de amerikanske forsøg, der er faktisk flere mænd, der siger ja til at dyrke sex, end til at tage på date. Ja, det var så, hvordan de her åbningsreplikker virkede. Når nu, lad os sige, at den har virket, den her åbningsreplik, man er kommet i snak med en, man er interesseret i. Hvad skal man så gøre? Skal man sætte sig ned ved et bord med det samme? Altså, det kommer meget an på situationen, men hvis man for eksempel møder folk til en privatfest, så har psykologer, de har siddet forsket i den parringsdans, der kan være mellem mænd og kvinder. Og der kan man se, at hvis man for hurtigt låser folk fast, så springer vi over det skridt, hvor vi ligesom ser hinanden an. Så det er faktisk bedre at starte med lige at stå og have plads til at snakke sammen og lige kunne tjekke hinanden ud. Jamen, så lad os få gjort det, fordi vi har en lille date herovre, Jakob. Det er faktisk din. Ja. Hun er skuespiller i dagens anledning. Det er dig, Michelle Basson. Godmorgen og velkommen. Og Jakob, hvis du stiller dig her... Jamen, det vil jeg faktisk, også stå ved siden af Michelle, hvis jeg må. Nå, så sætter du dig herovre, Michelle. Ja. Det er ikke mig, der er eksperten her. Jakob, altså hvor tæt skal man stå til at starte med i udgangspunktet? Altså man kan se, at vi har mennesker har, og inden for samme kultur som Danmark, har vi forskellige personlige sfærer. Og den tætteste hedder intimsfæren. Og hvis nu jeg står og snakker med Michelle, så kan man se, at hvis jeg kommer til at overskride den her sfære cirka med en armslængde, det er cirka der intimslængden ligger i Danmark, så begynder følelsen for tæt på, at hun begynder måske at blive ubekvemt. Så kan man se, at noget ubevidst, vi ikke rigtig lægger mærke til, det er, at hvis vi begynder at snakke i starten, så vil man gerne skabe tryghed. Så kan man lige læne sig lidt bagud. Og når vi så har stået og snakket lidt, så på et tidspunkt, så har hun måske ligesom accepteret mig nok, så vil jeg godt i gang med at skabe nogle andre følelser, måske noget opløftet stemning, noget spænding, noget lyst, noget af de andre ting, som er spændende i dating. Og så kan jeg begynde at lege med nogle afstande, komme lidt for tæt på, måske røre lidt, hvis vi lige, der kommer nogen forbi, så får jeg lige rørt ind og sådan. Gør nogle af de her små ting, som gør, at det lige, jeg kan se, at Michelle reagerer eller sådan lidt, og det var lige meget sjovt. På den måde får man skabt nogle af de andre følelser, der er rigtig gode i dating. Men hvordan kan du så aflæse på Michelles kropssprog, hun er interesseret eller ikke interesseret? Altså hvis vi skal starte med, at hun ikke er interesseret, så kan man se, hvis vi står og snakker sammen sådan her. Meget klassisk, vi står og snakker over for hinanden, hun har måske fået en drik i hånden. Hvis nu, at hun kan sagtens se på hendes ansigt, hun smiler måske og flirter, og det er der mange kvinder, der gør. Men hvis hendes fødder nu samtidig sådan peger væk fra samtalen, det kan være, at hun peger ud, måske over med dig, Morten, i virkeligheden, fordi hun er måske mere. Og så står vi og snakker, og så kan se, okay. Det er godt et tegn på, hun er ikke helt så interesseret. Så det vil sige, som Michelle står nu, hvor Michelle står lidt og kigger på mig, og ikke så meget på dig, og fødderne lidt væk fra dig, så er hun ikke interesseret? Så er det i hvert fald et tegn på, at jeg skal arbejde lidt mere for at få hendes opmærksomhed. Men hvad så med det modsatte? Hvordan ser Michelle så ud, når hun er interesseret? Altså når man sætter psykologer ned på en bar, og så sætter dem der i flere år i træk, og så lader dem sådan ligesom forske i, hvad er det for nogle signaler, kvinder sender, når de er interesserede, så kan man se, at det mest klassiske signal, det vil være det, der hedder preening, altså man pynter på netter, på fjerdragten. Og det vil svare til, at hun retter på sit tøj, uden der er nogen egentlig grund. Eller hun kaster sådan med håret, sådan lige retter til. Måske tager hånden op og flytter håret. Og især hvis hun sådan lægger hovedet lidt på skrå og sådan viser halsen, det er også sådan et tegn på, okay, hun er nok interesseret i mig. Og det lyder, altså, det lyder bizarrt, det her. Men det er jo ikke noget, du står og finder på. Nej, nej. Det er noget, som alle mennesker gør, og det sjove er, at de fleste gør det ubevidst. Og der er forskning, der underbygger det her? Der er rigtig meget forskning, der underbygger. Man kan se især, at kvinder gør det, hvis jeg nu står og snakker med Michelle tid, og så lige begynder at snakke med dig, og hun tænker, hov, hvad skete der? Nu er han ikke interesseret i mig? Så vil hun typisk lave nogle flere af de her signaler, ligesom skal tiltrække opmærksomheden. Så det er lidt ligesom med dyr?
Det er på nogle punkter lidt ligesom med dyr. Ja. Bare lidt mere raffineret. Men Michelle, når vi står og taler om dig her på den her måde, så er det jo fordi, at det kan være lidt svært for os mænd nogle gange at tolke, hvordan I opfører, hvordan vi skal tolke det i forhold til, om I er interesseret eller ikke interesseret. Og der er en tysk-amerikansk undersøgelse, Jacob, der viser, at kvinder er ikke lidt afkodet. Nej, men de er overhovedet ikke lidt afkodet. Og noget af det, man forsker meget i, det er jo speed dating. Og man har lavet tyske speeddating-undersøgelser i Berlin, tror jeg det er, hvor man så har filmet en masse speeddating-stationer. Dem sender man til USA. Der har man jo videofilmet både manden og kvinden, og der skal de bare sige ja eller nej. Så man ved altså, om folk er interesseret eller ikke er interesseret. Så prøv dem bagefter at tage nogle helt fremmede, der ikke kan forstå tysk, altså i USA, og så bed dem om at sige, hvem tror du, den her mand er interesseret, tror du, kvinden er interesseret? Og når det kommer til mænd, så kan vi se, der kan vi sådan bedre end tilfældigt se, okay, men han er faktisk meget interesseret, men kvinder, der kan man slet ikke sige det. Det er ligesom tilfældigt at gætte på det. Og det skyldes noget med, at kvinder er det selektive køn. Det vil sige, at det er dem, der skal investere mest for at få børn. Og derfor så er det typisk dem, der sådan vil se manden an og ikke rigtig vise sine signaler fra starten af. Kan du genkende noget af det her, Michelle? Er I helt umuligt? Nej, men som jeg sagde til Morten før, det, jeg kan ja, godt... Altså, eller, ja, undskyld, ja, okay, jeg, at jeg har oplevet det der med, at jeg sender nogle af de der signaler, og så opdager jeg lige bagefter, lige sådan et øjeblik efter, der kom en flot fyr, og så havde lige lavet den der, men så, ja, så opdager man det ligesom bagefter. Så ikke speed dating? Bevidst-agtigt, ja. Så ikke speed dating, men speed råd til dating. Hvad er det, man skal huske på, når man skal ud i aften? Man skal ud i aften? Altså, man kan selvfølgelig købe den bog, jeg har skrevet om dating. Men derudover, så kan man selvfølgelig prøve at lege med de her fysiske sfære, og lave små berøringer, der er uskyldige her omkring albuen og op til skulderen. Og så altså blandt andet, ja, læg mærke til, om der bliver de her viftet med håret eller pyntet på fjerpragten. Og jo især er, når der ikke er nogen grund til det. Det er der, man skal lægge mærke til det. Og det kan man jo så læse mere om i din nye bog, som jo altså er på gaden nu. Michelle, tusind tak, fordi du ville komme. Tak. Og tak, fordi du ville komme, Jacob. Det var så lidt.